fucking show igen, mand. Hvad sker der? Jeg kører bilen til Haderslev. Og så skal vi lige længe op med Mikkel, så bliver det lidt hygge, der er lidt vibes, der er lidt henne, og så er der bare... og Mikkel er med. Ja, og Mason. Og Mason. What a good guy. What a good guy. From Kansas. Jeg vil have et billede. Nej, jeg vil have et billede med dig. Nej. Mikkel, han er jo meget glad for at tage billeder med folk. Og så er der en, der gerne vil have et billede med Mikkel, og så siger Mikkel, kan du ikke lige tage det, Sebastian? Jo, det kan jeg sagtens. Og det er altid mig. Sepp er anlægsgartner, og Sepp er det ene og det andet. Jeg har håndklæde med, og det er fordi, at sveder sygt meget normalt. Sådan klamt meget nogle gange. Jamen, han ved alt om det også. Jeg ved alt. Ja. Du stikker alle ølene op i røven. Alle ølene på 1 sekund. Og jeg har 1 sekund. Også skal man tjene Han snakker telefon. Og det er det der med William, når han snakker telefon, så skal man ikke afbrydes de første 18 sekunder. And thank you for today. Like, let's not talk about that. Let's not. Klikken på YouTube, så vil jeg elevate. I'm gonna elevate. I'm gonna elevate your fucking cock from there and up, from down. Your cock is down here. I'm gonna elevate it. Nu skal vi have mine sko, som der er helt flækket. Er du klar? Hvad synes du om de her? Har du fået sko på, kameramand? Har du fået sko på? Så prøv at filme det her. Prøv lige at filme rundt her. Prøv lige at filme rundt her, hvad det er. Jeg tror, jeg bliver Hvad hedder det? Vi skal op og have noget grills. Hvor de andre tænker I? De er et andet sted, fordi vi skal over og party og lidt hygge og alt muligt. Så I lige med mig nu. Du får lige lov at gå med mig. Så skal vi lige bide i noget hapser et eller andet der. Fordi der sker noget spændende lige om lidt, jeg ikke kan røbe, men det skal vi bruge det til i hvert fald. Så det går vi lige op og får styr på. Ja. Det der foregår lige nu, Oversize Lifting Club, Pop-Up Shop København. Vi er berusede, vi er glade, vi har sort tøj på, undtagen William, han er dummere end ild. Han er 16 år gammel, og han har alligevel været i Island og slået sig engang. Kan du lige forklare lidt om det? Ja, det gjorde lidt ondt, men... Hvorfor? Vand. Men jeg tænker... Men det der med vand, er det vand, eller er det is, eller er det tis, eller er det grønt? Okay, vis os. Jeg tror, jeg smutter. Nej, men, det skal du ikke gøre, det skal du ikke gøre. Jeg kommer til at prøve det igen. Du har ikke ret til at smutte. Meget snart kommer jeg til at prøve det igen. Men Broliver. Ja, okay. Men du filmer, jeg filmer dig. Nej, fuck det der, så filmer jeg dig. Hey, det må du ikke, Så lad være. Hvad laver du? Filmer. Hey, har det fint. Har det fint. Har det fint. Vi har det nice. Jeg ser det for evigt, man vil leve for tonight. Hvad er status? Nu skal vi til at lægge lidt noget, altså prøv lige. Har det fint! Vi har det nice! Husk, vi har det. Vi har det nice. Så er vi landet backstage. What the fuck, Energy's back. Fuck jer alle sammen. Troede I, fordi I finder med. Tusind tak for det. Der er... Vi kan se, hvad de laver heroppe. Men det må vi ikke kigge på for meget. Det er lidt halvulovligt. Det sjove er jo, at de har lavet navneskilt til Nej. Ingen aner, hvad man er. Fordi jeg arbejder som et normalt civilt menneske. Og herover Rockstar, Boasters, Water. Det skal vi ikke have noget af. Til gengæld Goose Grey. Hvor er jeg henne? Nej, du er her. De må ikke få mig med. Det kommer ikke til at ske. Vi skal have ham der. Skål, Pia! Så stopper hun med, det er mig. Jeg har set det hele, William. William, jeg snakker til dig igennem det her kamera. William! Fuck dig, William. Kom nu herover, kom nu herover. Du kan ikke altid. Kom nu her, bro. De er søde her. Der er nordjyske piger, det kan vi godt lide. Hej så. Det gør du ikke, gør. Bare se jer, piger. Skal jeg billeder, eller? Jeg kan ikke have det. Yeah. Lav 6-7.
til her. Okay. Jeg siger bare hey, Charlie! Jeg siger bare hey, Charlie! Ja, så lad os gå, ja! Jeg skal jo kraftedeme lige huske mine ting. Kan du sige noget? Skal vi have en shaker? Skal jeg sige noget? Kan du sige noget? Ja, sagtens. Giv mig et emne. Giv ham 5 millioner kroner, måske til at starte med. Hvis du vandt 5 millioner kroner. Ja. Hvad havde du så gjort med de 5 millioner? Altså, så havde jeg investeret dem i nogle fonde, der var mega nøjere. Nøjere fonde? Sådan noget som olie og sådan noget. Jeg tror bare, jeg havde brugt du også lortet på kælling og Nej, det bliver nok bippet ud. Hej. Hej. Hej, William Bry. Yes. Hej, piger. Hej, jeg kan godt lide dit tøj. Ja tak, boys and girls. Klikken, vi fucking landet i Frederikshavn. Den næst nordligste by ud over Skagen. Det er jo forkert. Det er faktisk forkert. Kolding? Kolding er meget nordligere. Ja, det er også det. Så prøv lige at give den til dig herovre. Prøv lige at give den til ham her. Vi er jo taberne. Ja, vi er jo taberdømt. Tabernes ø. Tabernes ø. Jeg taber jo en pris i dag, jeg ikke er med op til. Så det er vel egentlig fint nok i sig selv. Så er der god stemning i gruppen, og vi skal ned og spille her om, lige om lidt faktisk. Der er fyldt dernede. Og det er jo det, vi godt kan lide. Der er simpelthen fyldt, og man tænker... Det her ting. Og Huma vlogger! Nej. Vi laver sådan en Paradise take, hvor du er klar. Du skal det lidt. Du rammer mig sådan. Seps Mølfekilder og William Bæk. Måske er der nogen, der har septemberprisen. Er der nogen septemberprisen? Ja. Vi ved det godt, ikke? Vi ved det godt. Men hey, nu skal vi være i gang! Ja, fucking tak, mand. Og selv med at spille trøjer også. Jeg skal det, tror jeg, siger i gang. Nej.
Selvfølgelig vi hælder på damerne. Baby, samler du på din energi. Koppen tom, den er sæt mig fri. Blander op med lidt Hennessy. Sug det op, sug det symboli. Med hamster. Og jeg er oppe i status. Jeg vil fucking op til mig. Tager du fuck down mig. Jeg smettes med min boys, så line it up. Jeg spiller show på festivaler in the club. Nu siger du Riau, can't you know what's up? Du med klikken, paper cup, fuck it up. Yeah, yeah. Lord, be sexy,